Tynderen. Yes, I'm done. Det er ret. Nu skal du lægge dig ned, så skal jeg operere dig. Og du må gerne lige sætte dig der. Ja. Nu giver jeg dig medicin. Og nu giver jeg dig vand. Nu er jeg slukket, så det ikke kan drikke vejret. Hvad er det, du skal sætte dig? Julia, er det min tur? Nej. Du kan ikke trykke mig igen. Den op. Ahmed der. Og så får du Nu er jeg slikket igen. Kan du lade mig tænde min skal Ved du, nu ser du det. Hey, man kan godt gøre det på en nem måde. Kan man knivslikke, når jeg kommer ned? Du skal operere mig, altså. Lad nu være. Du slukker det ikke. Ja. Ikke måske godt. Nej. Haha, Ahmed der. Så er du færdig. Okay. Du er ikke min penge. Nej, fordi jeg har det fast, hvor det ikke dræber mig. Ja. Ham Josef, han er faktisk lidt dum. Kom, du nu. Jeg tror, jeg skal ud i hovedet. Sæt dig. Godt. Dumme valgvillige tøj, det er man. Det gik her i skråbakterier lige der. Nå, så vinder vi den bare sådan op. Jeg får en bedre idé. Hvad? Må jeg gerne drikke dig? Nej. Nå, okay. Typiske duk. Eller typisk piger. Nej, du har ikke lukket en. Nu dør hun dig. Jubi! Nej, du har ikke lukket en igen. Jeg kan sige det. Nej. Du stopper det. Nej, nu slukker jeg igen. Det er dem. Lad ham dø, mand. Du gør det igen. Sådan, nu kan du komme op igen. Det var så. Det var det. Men! Hvorfor du gætte på mig? Kniv! Jeg skal sjønske! Nej. Jeg tager faktisk med hans skyld. I er faktisk I er begge to psykisk sidstørre. Nej, var han dig? Sjønske! Au! Rigtig med. Har du den pistol? Du dræbte er jo lige færdig. Kom så. Nu sætter jeg. Nu ligger du der. Nu ligger du. Kopi. Fatima. Hvor? Skal jeg trække dig? Skal jeg trække dig? Nu skal jeg lede efter noget øl. Om jeg kan finde, at det er. Det